det japanske Quidditch nationalstadion, hvor dagens kamp er mellem Australien og Japan. Over til dig, Millie. I dag er vi i Japan, og vi er der farverige lotusblomster over det hele. Dagens kamp vil blive dømt af Cyprien og Alesi. Taklingen, hun smider den, og Diggory tog den, der er aldrig nogen tvivl.
tager taklingen. Hun afleverer. Matthew i tunke. Opsnapper tunkleren. Smasher rammer. Skærer den af. Med skuldret. Og det er ankommet. Lad os se om søgerne kan fange det. En rigtig kamp på far og frækket. Meget tæt på nu. Skulle vi have gribe det gyldne lyn?